Så har jeg sgu fået en pakke, og jeg har åbnet den en lille smule. Jeg har snydt lidt. Det jeg skulle lige... Men lad os åbne den nu. Harry Potter. Alle sammen. Og hernede så er der papir. Noget papir igen. Men nu vil I synes, der er lidt noget. Nu vil I synes, der bliver noget mærkeligt noget. Nu bare tjekke her. Double up. Men den her, den skal bare bytte. Men lad os lige se på filmene der. Lad os 2 sekunder. Det er lidt svært at få den stillet op ordentligt. No, it's okay. Så vælter de alle sammen bare ud. Kæft, der er en helt bunke her, mand. Nå, lad os starte med etteren. Der er sgu med en hånd, det gider jeg ikke. Etteren. Så toeren. Det er faktisk en, jeg har været rigtig glad for, at jeg har fået. Toeren, det er en dejlig film. Træerne. Fireren. Jeg får lige sige der. De vise sten. Hemmelighedernes kammer. Fangen fra Azkaban. Flammernes pokal. Det står bare lige på engelsk. Men det er bare sådan, det er faktisk lidt underligt, at det står på engelsk. Men bagpå, så står der, det er en dansk version eller sådan noget. Men sådan er det. Phoenix-ordenen. En af mine favorites. Jeg elsker Phoenix-ordenen. Og de her film har jeg faktisk haft. Nu kommer jeg bare til dem, jeg ikke har haft før. Halvblodsprinsen. Dødsrealerne. Det er lidt. Og den sidste dødsrealerne, del 2. Men det var sgu det.